Velkommen til Det Frie Gymnasiums virtuelle informationsaften. Vi står her i 3. X's klasselokale og håber at nå nogle af jer, der måske er lidt interesseret i vores skole derude. Jeg hedder Mikkel og er lærer her på stedet. Ja, og jeg hedder Kirstine, og jeg går i 3. B her på stedet. Ja. Kirstine, hvad er det for en studieretning, du går på? Jeg går på samfund engelsk. Ja. Ja. Og hvad er det, du underviser i? Jeg underviser i historie og samfundsfag, ja. Ja, og har været lærer i 14 år her på stedet. Mm. Ja. Vi vil kort sige noget nu om aftens program, og så sker der nogle ting, og så lige pludselig så er det overstået. Men i første del, der skal vi møde vores rektor, Sara, og tale lidt med hende om, hvad Det Frie Gymnasium er for en skole. Og der vil nok også komme sådan nogle praktiske oplysninger, som er gode at vide, når man er ny eller interesseret i at starte her. Ja. Ja, og i anden del, så skal vi høre lidt om hverdagen på Det Frie, og noget med, hvordan det er at være elev og lærer her på skolen. Ja, ja. Og det er også der, hvor at, I har mulighed for at skrive ind til os her og nu. I kan faktisk gå i gang allerede nu på YouTube ude i chatten. Så vil vi prøve at svare på jeres spørgsmål, hvis det kan lade sig gøre. Og så skal vi også huske at sige, at imellem de to dele, der kommer der en lille live performance for nogle elever, ja, som vi er meget spændte på. Kommer jeg spille noget musik først? Ja, ja, det bliver godt. Det er rigtigt. Men før vi siger hej til Sara, så vil vi gerne vise jer nogle billeder fra vores sted her. Og det er sådan, som det så ud for 2 år siden, fordi det er faktisk så lang tid siden, at vi har lavet en rigtig virtuel. Ja, sidste år var også virtuel, ikke? Ja, altså to år siden, der lavede vi en rigtig, eller hvad sådan noget. Måske er det virtuelle det nye, eller hvad ved jeg. Fysisk. Men før vi lige sætter den film i gang, ikke? Ja. Var du da egentlig dengang der? Fordi du er 3. G'er nu, ikke? Ja, jo det var jeg nok. Jeg kan i hvert fald, jeg kan ikke så godt huske det, der var inde i salen. Det var nok noget sådan noget informations, ja, noget. Men jeg kan godt huske sådan, at, at sådan, man skulle ud i kantinen, og så var, ja, der forskellige boder. Det var sådan lidt blandet med fag og udvalg og sådan, ja, noget. Og så kan jeg bare huske biotek. Du kan huske biotek, men det var ikke det, du valgte. Jeg kan godt huske dem, der fortalte om biotek. Det var sjovt. Okay. Ja. Godt. Men nu vil vi være klar til at vise jer nogle billeder. Det tager ikke så lang tid. Og så bagefter, så starter vi med at tale med vores rektor, Sara. Ja, det var nogle billeder fra dengang, der var folk i huset. Det er der jo sådan set også til hverdag nu. Sådan så det ud, dengang vi sidst lavede informationsaften. Og nu har vi Sara i huset. Ja. Sara, du er rektor her. Jeps, ja, ja, det er dejligt. Ja. Ja. Hej derude. Ja. Så må jeg ikke starte med at spørge dig om, hvad Det Frie Gymnasie er for en skole for dig? Jo, både for mig og forhåbentlig også for alle andre. Man kan sige sådan helt lavpraktisk, så er vi en skole med 4 skoler i en. Fordi vi har HF, vi har gymnasiet STX, vi har grundskole for 8. til 10. klasse, og så har vi enkeltfagsskole. Og så er vi en skole på 2 adresser. Vi bor i Struensegade og i Møllegade. Og så kan man så sige, så er vi en ganske særlig skole. Altså, og det siger alle skoler, men vi er faktisk en helt særlig skole, fordi vi som skole, der blev vi stiftet tilbage i 1970, lige efter ungdomsoprøret, fordi der var nogle unge mennesker der gerne ville lave en skole, hvor lærer og elever lavede skole sammen, hvor man havde indflydelse
på sin hverdag. Mm. Så derfor, og det gør vi stadigvæk. Det er stadigvæk det, der er det helt grundlæggende for vores skole. Og det vil sige, at vi også har det, som hedder basisdemokrati, som er noget, der er helt særligt for vores skole. Så er vi en dialogisk skole. Det er man næsten nødt til, hvis man skal lave noget sammen. Det er, at man snakker sammen om, hvordan man laver skole. Vi er nysgerrige på hinanden. Vi er nysgerrige efter, hvad det er, man tænker på. Så må jeg spørge dig noget. Ja. Det der basisdemokrati, hvad er det? Jamen, basisdemokratiet, det er... Ja, hvad er basisdemokratiet? Det er et godt spørgsmål. Vi har direkte demokrati. Vi har vores øverste myndighed på skolen, det er vores skolemøde, som vi har en gang om ugen, hvor vi mødes hele skolen, både ansatte og lærere og elever. Og så har vi alle mulige forskellige ting, som vi beslutter og bestemmer der. Og det kan være driftsspørgsmål, det kan være budgettet, det kan være tyskudvalget, som skal have nogle penge, det kan være... om hvor mange studieretninger vi skal have næste år. Det kan også være, om vi skal have en temadag om sex og køn, for eksempel, som vi havde i efteråret. Og der har vi nogle ganske særlige regler også for, hvordan man har de her diskussioner. Og det er faktisk noget, som er utroligt lærerigt at finde ud af, hvordan man indgår i sådan en stor forsamling og får sagt sin mening, får lyttet til hinanden. Vi har for eksempel en regel, der hedder, at man ikke må bue. Man må ikke grine, man må ikke klappe. Kun hvis der kommer gæster udefra, så må man gerne klappe. Og det giver utrolig meget ro på. Hvorfor må man ikke klappe, hvis nogen siger noget godt? Det er fordi, det er jo ikke sikkert. Det kan godt være, at du synes, det er godt, og du så klapper. Mm. Men jeg synes faktisk, det er virkelig ærgerligt, det der er blevet sagt. Mm. Så det der med, at vi har respekt om, hvad hinanden siger. Mm. Der skal være plads til uenigheder. Der skal være plads til uenigheder. Ja. Og det giver det giver ro på til de her fællesskaber, vi har, og møder, vi har forskellige steder. Så er vi jo en skole, som er netop de her fællesskaber er enormt vigtige for os, så vi er en skole, som gør meget ud at have et trygt miljø, og det gør vi jo specielt, når folk starter i 1. HF og i 1. G, fordi vi ved, at folk kommer fra mange forskellige skoler og er usikre og nervøse, så det er vi meget opmærksom på, og vi gør meget det der med, det er jo ikke sikkert, at man har prøvet fællesskaber og gode erfaringer med fællesskaber, så vi arbejder meget med, hvordan fællesskaber kan fungere, hvordan vi træner dem hele tiden i udvalg og til vores møder og i klassen og i undervisning, men også til alle mulige andre forskellige aktiviteter. Så har vi karakterfri hverdag, og det giver et trygt læringsrum, hvor man er der for at lære noget og ikke for at præstere. Vi skal selvfølgelig give de der karakterer, for det siger loven, men vi har faktisk besluttet, at man ikke får karakterer løbende overhovedet. Hvordan kan eleverne så finde ud af, hvor de ligger? Ja, det er nemlig et godt spørgsmål. Der gør vi rigtig meget omkring det der med feedback, og man snakker med sin lærer, og læreren fortæller om, hvor man er henne. Det er faktisk gensidig feedback, fordi det er ikke kun læreren, der giver eleven feedback, men eleven og eleverne er med til at give læreren og undervisning feedback, så at man sammen laver undervisningen. Sådan, så man hele tiden forbedrer både elevernes faglige præstation, men også undervisningens samlede faglige præstation. Så det er rigtigt. Så er vi en skole med tryk på. Ja. Og det er jo fordi, vi er ret ambitiøse på elevernes vegne, fordi eleverne skal både lære alle de her faglige ting, sådan, så man får den her faglige indsigt. Men samtidig skal vi også blive gode til at kunne kigge ud i verden, få det der udsyn ud i verden, og have en kritisk og demokratisk sans omkring tingene. Fordi der sker en masse ting i verden, og det er rigtig vigtigt, at de unge mennesker bliver klædt på til at kunne. Det er rigtig vigtigt for os, at når I er færdige, du er færdig til sommer, når I kommer ud med studenterhuen på, at I så føler jer kompetente til at tage alle de livsvalg, man kommer til at stå overfor. Så det er sådan en skole, vi er. Så. Ja. Hvad er det så? Altså, den her informationsaften og det, vi står her nu på den her måde og gør os til og sådan noget. Hvorfor er sådan en aften så vigtig? Ja, hvorfor er den så vigtig? Ja. Altså, normalt er en skole sådan et lukket sted. Altså, man må jo godt gå ind, dørene er altid åbne, så man kan altid komme ind på en skole, men det er jo ikke rigtigt det, man gør, og sådan går hen og spørger en fremmed lærer eller elev, hvordan er det at gå her. Så det er jo det, der kan man sige, at en skole er forholdsvis lukket, og der prøver vi jo at vise os fra vores bedste side og invitere verden ind til os. Sådan så at man kan få den der oplevelse af, hvordan er det at være på skolen. Og der er en masse, normalt så har vi jo sådan en masse småbidder, der er undervisningssituationer, og man prøver dialogcirkel, og man prøver også at smage skolen. Vi plejer faktisk at have alle førstegerne herinde,
Og så skal de vise noget af det undervisning, ja, de har lavet. Så man får en oplevelse af, hvordan det kan være, ja, at være på skolen. Ikke? Og der, vi har også det, at man kan smage i skolen. Mm. Det synes jeg er vigtigt, fordi vi har jo, jeg må nok sige, byens bedste skolekantine. Nå ja, det må du lige uddybe. Ja. Hvad mener du med det? Jamen det er fordi, vi har en vegetarisk kantine med altid et indslag af vegansk mad. Og det er jo så skolemødet, der bestemt, at det skulle være sådan. Ja, der var en køddag indtil for nylig, men ja, den er så blevet afskaffet, ja, på skolemødet. Ja. Ja. Og så plejer der til sådan en informationsaften, så plejer der altid at være smagsprøver, så man kan smage det her. Det plejer at være rigtig lækkert. Så det er en god kantine, vi har. Men hvad gør det så ved en skole, at der er den her coronatilstand, og nu går vi virtuelt og sådan noget? Hvad? Ja. Altså, hvis vi savner mange af de der møder, vi normalt har. Hmm. Altså, og jeg må jo sige, at alle på skolen er jo rigtig gode til så at være med i de fællesskaber, der så kan være. På kryds og tværs, når man må være kryds og tværs, og så lægger vi jo en del af det virtuelt også, men når vi for eksempel holder vores skolemøde, men også i udvalg, hvordan kan man være sammen? Nu er det et ekstra nu her efter jul, men hele efteråret har vi jo været sammen alligevel, og så opstår der noget nyt, så må vi jo finde på nogle nye ting at lave. Ja, og apropos så, det der er med vores infoaften, der er afskaffet, ikke? Der ligger nu faktisk nogle ting, det er ret vigtigt, at vi skal lige vide, hvor vi henne er her kameramæssigt. Derover, okay. Man kan gå ind på vores hjemmeside, og så kan man faktisk se nogle små film og nogle små snaser, der giver et indblik i, hvordan livet er. Noget af det, som vi ikke rigtig kan vise de her folk udefra. Og så er det også vigtigt at sige, at der er to spørgetimer, der faktisk kommer. Den første kommer i næste uge, den 18. januar, og den næste kommer tirsdagen efter den 25. januar fra 7 til 8, hvor man kan gå ind på et link og stille flere spørgsmål. Det er så nogle af de ting, vi prøver at gøre for sådan at alligevel blive tilgængelige for dem, der ikke går her til daglig. Og de links vil ligge på vores hjemmeside. Ja, det er rigtigt. Så der er det tilgængeligt. Ja, det er vigtigt. Så har vi også nogle besøgsdage, men de har booket rimelig godt op allerede. Ja. Også, ja. Så hvad vil vi gerne have, de tager med sig, de her seere, der er i dag? Yeah. Og jeg ved ikke, om det er måske nu, hvor du skal til at over i en eller anden sådan henvendelse direkte til kameraet. Yeah. Måske er det det her kamera her. Yeah. Fordi det er noget med, at der er nogle ting, det er vigtigt, man ved som ansøger og sådan noget, som vi hellere må sige her i starten. Ja. Altså, vi er privat gymnasium. Og selvom vi er det, så skal man søge ind via optagelse.dk, ligesom til alle mulige andre gymnasier. Så er det vigtigt, at man skriver det fri gymnasium på som første prioritet. Vi starter, efter sommerferien, der starter vi 5 STX-klasser og så 3 HF-klasser. Og vi plejer, at det passer meget godt lige præcis med den mængde elever. Sådan så, at alle dem, der søger os med første prioritet, kommer ind. Men vi kan ikke love det. Fordi hvis der nu kommer alt for mange til 5 klasser, så regner vi med, at det bliver ligesom det har været de sidste mange år, at det er afstanden, som bestemmer, hvem der kommer ind. Så hvis man bor på Fyn, så er det ikke sikkert, at du kommer ind på det fri gymnasium. Så er det enormt vigtigt, at man søger rettidigt. Det vil sige, at hvis man skal have ret til at komme ind, og det gælder ikke kun hos os, men det gælder på alle skoler, så skal man søge rettidigt. Det vil sige, at inden 1. februar skal man have skrevet de ting, der skal skrives ind på optagelses.dk, sådan så at ens UU-vejleder i løbet af februars måned kan tjekke, at der ligger de rigtige oplysninger. Og så skal man skrive under med NemID. Både dig som elev og dine forældre skal have skrevet under med NemID inden 1. marts. Fordi hvis det er efter 1. marts, så er det ikke rettidigt, og så har man ikke krav på at komme ind på en uddannelse. Og så bliver der en hel masse rod. De fleste kommer nu ind alligevel, men det kan give en masse rod, og det er ikke sikkert, at man kommer ind på den skole, man gerne vil på. Så husk det rigtige tidspunkt. Ja. Inden 1. februar med at skrive alle tingene, og så få skrevet under inden 1. marts. Og hvis man vil være sikker på at komme ind hos os, så skal man søge første prioritet. Første prioritet, det er rigtig vigtigt. Ja, men Sara, nu skal vi til at sige tak til dig. Og det er fordi, vi skal have et musikindslag ind. Det ja, men det kan være, du kommer på banen lidt senere, fordi det kan være, at der er nogen af dem, der er derude, der har nogle spørgsmål til os, og som du måske skal på at svare, til at svare på. Ja. Så, tak til Sara. Tak. Vi siger tak for nu, og så nu begynder der at komme lidt gang i den her i studiet.
Og jeg tror, der kommer nogle unge mennesker herover og nogle andre, der gør noget i baggrunden, som man måske kan fornemme. Hej. Hej med jer. Se hen til bordet. Ja, her. Velkommen til. Tak. Hvad hedder I? Skal vi starte på? Ja, jeg hedder Ludvig. Ja, jeg hedder Julie, og vi går i anden R på anden på F. Ja. Okay, så her har vi en STX'er, og her har vi en HF'er. Ja. Ja, så det er jo lidt noget andet end det der STX, og I går i anden R. Kan I sige lidt om, hvad er det for en klasse, anden R? Ja, vi går på det, der hedder det skabende menneske, som er musik- og mediefag på B-niveau. Ja. Eller mediefag altså på C-niveau. Ja. Ja. Ja, design også. Og så er der også design. Mm. Har I også design? Ja. Har du også design? Jeg har ikke design. Man kan enten vælge mellem musik eller design. Okay. Ja. Så vi har faktisk to forskellige skabende menneskeparker, ikke? Ja, sådan, men det der ligesom er fælles for det hele, det er den lidt mere kreative klasse, ikke? Ja. Og så de andre, så det sociale og politiske, det er så, hvor man har lidt mere fokus på samfundsfag og psykologi og filosofi. Okay. Så det kommer også meget an på, hvad man sådan, synes er interessant, ikke? Hvor vi har så valgt en nær, fordi vi godt kunne tænke os at kunne fordybe os i det kreative. Okay. Ja. Men betyder det så, at I kun har musik? Måske så lidt dumt spørgsmål. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Vi har også alle de andre fag, vi har det måske bare ikke lige på det samme niveau. Vi har selvfølgelig ikke psykologi og filosofi. Men I har for eksempel dans. Helt sikkert. Og så har vi jo også, altså vi har jo også for eksempel naturfag og sådan samfundsfaglige fag, men det der er også lidt adskillet af SX fra HF, det er, at vi har lidt mere sådan tværfaglige. Ja. Så vi har nogle grupper, for eksempel NF med naturfag, som jeg afslutter første år, så vi lærer ligesom at arbejde meget sammen i fagene. Mm. Og der er nok lidt mere på HF end STX, som er altså derfor, jeg for eksempel valgt HF, fordi jeg synes, det er ret spændende, hvordan man kan få flere fag til sådan at arbejde sammen. Ja, og I har jo også, apropos jeres fagpark, ikke? Mm. Der skal I jo til her at lave sådan et samarbejde, ikke, mellem musik og mediefag og design. Mm. Ja, og I er så småt ved at gå i gang, I er ikke færdige endnu, ikke? Men det er også et tværfagligt samarbejde. Mm. Helt sikkert, og det er jo også noget, der gør, altså, at vi arbejder i grupper, og vi lærer det mere, men det der med at kunne sådan kombinere en masse ting, også i forhold til fagpakker, som er vores interesse. Så det der med, at vi kan arbejde med vores interesse på en faglig måde, og lære, at en ting, eller sådan et fags faglighed, det er jo mega nice at kunne det, men at kunne kombinere det, og forstå verden lidt bedre gennem det, det er også ret fedt. Det er også rigtig godt. Okay, ja. Hvad er det, I skal til at vise os? Ja, vi skal til at spille et nummer, som vi har skrevet til i aften. Til det her? Ja. Det hedder Falder Frit. Falder Frit, falder frit. Yes. Ja. Vi fik en opgave sidste uge, hvor vores lærer kom ind og sagde, at vi har 4 timer, klokken 12 er der lydprøve, og min uge skal sådan opvise det. Okay. Så det var sådan, og det er jo ret fedt, at vi også på musik, vi har jo både det der teori, men vi har også udøvende del, og vi så får nogle opgaver som det her, hvor vi faktisk også selv skal skabe det. Ja. Så I er blevet ansvarlige nu for aftenens live-indslag? Ja. Men det lyder rigtig fedt. Vi glæder os. Det gør vi nemlig, så tag og gå over på jeres pladser og sæt gang i den. Det har vi måske lige gjort her. Er du klar? Vi er så klar.
det hyggeligt. Dejligt. Er jeg herovre nu? Okay. Ja. Tusind tak til anden lærer. Ja. Nu prøver vi ligesom at køre det over i en lidt bredere samtale om, hvordan det er at gå på det frie gymnasie, både fra elevernes perspektiv, men også fra en lærers perspektiv. Ja. Ja, så nu skal vi have nogle flere gæster ind. Kom bare nærmere. Jeg tror, vi skal have Julie her. Velkommen. Tak. Velkommen til. Vil I lige sige lidt kort om, hvad I hedder, og hvem vi sådan er i den her sammenhæng? Ja, selvfølgelig. Jeg hedder Julie, og jeg har været på det frie gymnasium i 12 år, og underviser i religion, oldtidskundskab og latin, og så er jeg også studievejleder. Og jeg kunne simpelthen ikke forestille mig et andet sted at arbejde. Nå, det er meget godt. Det må vi høre lidt mere om. Ja. Men vi skal også høre den her unge mand her. Ja, jeg hedder Dines, og jeg går i 1. G på, hvad hedder det nu, Mat-A og Biotek A. Okay, så der har vi en lidt anden studieretning end din i spil. Ja, det var den, du hørte om på informationsaftenen. Ja, det hørte jeg. Så gik jeg en anden retning. Så gik du en anden retning. Ja. Så du er sådan rimelig ny her, og du har, er sådan, lidt længere, du har gået lidt længere tid, ikke? Ja. Og vi har også adgang til at hive Julie fra HF lidt senere. Så hvis man har nogle spørgsmål til det, så kan man stille dem. Men altså, vi er der nu, hvor at, hvis nogen har skrevet ind på chatten, så vil vi jo prøve at tage fat i de spørgsmål her. Jeg kan se, at vi allerede har ret mange spørgsmål. Jamen, det har vi faktisk. Det første, det er Daniel, der spørger. Hvordan fungerer en karakterfri hverdag i praksis? Og, skal jeg starte? Ja, altså du er måske den, der har prøvet det længst. I hvert fald fra et elevperspektiv. Ja. Det er meget på den måde, at du ikke får karakter for dine afleveringer. Du får ikke standpunktskarakter indtil et halvt år inden du skal til eksamen. Der får du muligheden for at høre dit standpunkt. Du kan også vælge, at du ikke vil høre det, indtil du kommer op. Og så det, der erstatter karaktererne, det er nogle, sådan nogle individuelle lærer-elev-samtaler, hvor at, man bliver taget ud på gangen eller op i et andet lokale, og så er det måske cirka et kvarter, man bruger på at drøfte, uden, sådan at prøve, uden at bedømme det rigtigt, men hvilke, sådan, hvilke punkter det er, man godt kunne forbedre sig på, hvad man er meget god til. Og måske også, om man har det godt. Eller sådan, ja. Sidder man så med én lærer og én elev? Eller? Ja. Ja, okay. Ja. Ja. Og så har man, altså som elev, så har jeg ligesom en samtale i alle mine fag. Ikke? Ja. Hver halve år, tror jeg det er. Ja. Man retter mig, hvis det er forkert. Men jeg tror, det er hver halve år. Ja. Har du prøvet det endnu, Dines? Jeg tror, jeg har haft én samtale indtil videre. Eller to. Okay. Det, ja. Og det synes jeg, altså... Det er jo noget anderledes. Altså nu har jeg prøvet at få altså karakterer før, og altså og det er noget sådan lidt belief. Altså jeg tror aldrig, jeg har været en af dem, der har tænkt sig ligesom voldsomt meget på karakterer, men der er i hvert fald også bare den der tension, som er sådan som andre folk har. Den kan jeg heller ikke mærke ligesom altså meget nu, som jeg har kunne mærke før fra altså sådan. I folkeskolen, hvor der var nogen, der var sådan, ej, jeg skal have 12, og jeg skal have, eller så, altså, så bliver mine forældre sure, eller whatever, eller sådan noget, ikke? Den tension er der overhovedet ikke lige så meget, synes jeg, i hvert fald. Okay, fedt. Nu tænker jeg, Julie, dig som lærer, altså, hvordan er det ikke at kunne give de der tal? Det må da også være sådan lidt krævende på en eller anden måde, at så skal du holde alle de der samtaler, eller? Ja, det er det også. Det er tidskrævende, og man bruger gerne en 3-4 undervisningsgange på det. Ja. Men udbyttet af det er fantastisk, fordi at man i min optik i hvert fald formår at flytte fokus væk fra karaktererne og over på fagene, og eleverne lærer i fagene og oplever mere den virkelighed, som fagene prøver at vise dem, og hvad de kan bruge fagene til i deres videre liv, og hvordan de kan lære sig selv at kende gennem fagene, i stedet for at have fokus på den der præstationskultur og karaktererne og sådan noget. Ikke? Så de glemmer lidt, at de faktisk går i skole, også på grund af det, men mere går i skole for at lære, og det er dejligt. Og så kommer man også ret tæt på eleverne, når man netop har de der individuelle personlige samtaler, så man lærer dem meget bedre at kende, og kan meget bedre hjælpe dem til, ja,
hvordan virkeligheden ser ud, og hvordan de bliver sig selv, deres personlige dannelse. Mm. Så den personlige udvikling er også en del af det her. Ja. Det handler ikke kun om de lever op til noget. Nej, det gør det i hvert fald ikke. Slet ikke. Altså, jeg synes, gymnasiet, det er i høj grad, og især på det frie gymnasium, lægger vi rigtig meget vægt på den personlige dannelse, den personlige udvikling, mere end det med karaktererne og sådan. Ja. Og det elsker jeg ved det. Mm. Det er, ja. Man går i gymnasiet for at lære sig selv at kende, lære virkeligheden at kende gennem en meget høj faglighed i fagene her. Og så kan man komme ud og være noget for verden og sig selv. Okay, og ja. Det er det, vi lægger vægt på. Ja. Så nu har jeg så et spørgsmål i den forbindelse til jer elever. Nu skal I virkelig være ærlige, ikke? Også selvom der er kamera på og sådan noget. Ikke? Altså det der med, altså, at der ikke kommer de der tal, kan det ikke godt betyde, at man sådan tænker, nå ja, det går nok, og så bruger man 2 år på ikke rigtig at lære noget, fordi alle er bare venner, og det er så hyggeligt, og læreren er så rar, og kan man ikke risikere ikke at lære noget? Altså, var det ikke bedre, der var lidt kontant afregning, sådan lidt hurtigere, eller hvad? Jeg tror, at man hvis man fjerner den motivation, der er at blive presset til at lære noget, og i stedet for at prøve på en eller anden måde at fange, eller sådan inspirere på den anden måde, så selvfølgelig taber man nok nogen. Og der er nogen, der er mindre koncentreret i perioder, fordi at der ikke er samme sådan pisk, man får. Men jeg tror, at i det større billede, altså hvis man skal lave et overblik over mine 3 år på det fri, så tror jeg egentlig, at det gør ret meget bedre godt, eller sådan ret meget mere godt, end det gør dårligt. Ja. Okay, ja. Ja. Hvad tænker du, Dine? Du lød som en, der i forvejen ikke var så specielt panisk over karakterer. Men altså, kunne du måske netop være sådan en, der havde brug for, at så kommer læreren og siger, det var sgu ikke godt nok, Dine. Det tror jeg faktisk, at jeg har haft meget førhen, hvor jeg, hvor jeg tænker sådan, okay, hvor jeg er ikke rigtig sikker på, hvor jeg står henne, og måske ens forældre, der siger sådan, okay, men du skal stadig have en god karakter, sådan, jeg ved ikke, hvad min karakter er egentlig, men det kan jo også få en til at arbejde, altså arbejde hårdere på den måde, og det kan også være godt på den måde, vil jeg sige. Okay, når at man ikke har karakter? Ja, man ikke har karakter. Nå, okay, hvordan det? Kan du prøve at uddybe det? Ja, til at man ved ikke rigtigt, hvor man er, så man skal bare gøre sit bedste. Okay. På den måde. Fordi ja. så kan man ikke bare, okay, jeg har lige fået 12-tal i den her opgave, nu kan jeg godt slække. Altså på den måde. Altså, okay. Sådan, så ved du, okay, nu har du fået det her kritik, konstruktive kritik, og så kan du gøre det bedre og arbejde, men du ved ikke om, selvfølgelig vil du vide, de vil nok sige mere til dig, hvis du er helt ude og, ja, men ja, jeg tror det er bare sådan, det er bare mere flydende på den måde. Sådan, ja. Ja, jeg synes jo også, jeg oplever, når man fanger jeres interesse, når nogle gange sker, så glemmer I jo det, og så er I jo, bliver I jo sindssygt dygtige. Altså, og så tænker I ikke på de der karakterer, men kun fordi I synes, det er spændende, ikke? Så det går hånd i hånd, ja. Men man kan måske sige, at bagsiden af alt den tid, læreren bruger på de her individuelle elevsamtaler, det er også, at man har nogle timer, hvor man skal lære noget, og der ikke er nogen lærer til stede, og det kræver ekstremt meget selvdisciplin, eller sådan, ja. Så det måske også, at man kan ikke spørge om spørgsmål og sådan noget. Så der er jo også, det er en meget lille bagside, synes jeg, men der er jo også et eller andet form, hvor man skal styre sin egen undervisning selv en lille smule, fordi der er de her samtaler. Mm. Ja. Okay, så er der et andet spørgsmål her fra Victoria, som måske ligger lidt i forlængelse af noget, det Sara talte om i starten, hvor hun sagde, at vi var sådan en skole, der var lavet for at lave skole sammen, lærer og elever. Det er jo mange år siden, det var 1970, ikke? Så spørgsmålet det går lidt på, hvor stor indflydelse har man egentlig på undervisning? Altså er det sådan, at man for eksempel i biotek, du har også matematik på A nu, ikke? Ja. Er det sådan, at i matematik, der kan I sige det der er vist noget, der hedder integralregning. Hvor mange stemmer for, at det skal vi ikke have? Og hvor mange stemmer for, at det skal vi have? Er det sådan, det fungerer? Altså nu har jeg ikke oplevet lige det ting, men altså det er ikke lige sådan det sker. Altså det er mere altså nu er det jeg har haft et eksempel her jeg kan pulle frem fra
engelsk for eksempel. Ja. Det har jeg stadigvæk. Med at vi faktisk, okay, så brainstormer vi med, hvilke emner vi gerne vil have om. Og så altså, og nu vi så okay, så kunne vi sende ind, hvis vi så valgte vi et emne, fik vi valgt et emne, fik vi stemt for det faktisk, altså og så kunne vi også sende ind, hvis vi havde noget, okay, hvis jeg havde nogle YouTube videoer som havde at gøre med det her emne, skulle vi sende det til læreren eller sådan noget, ikke? Og det er jo altså, det er jo mega fedt, fordi så er det et emne, altså man vil 100% lære mere og bedre, hvis det er noget emne, man har faktisk interesse. Hvad var det for et emne, så I endte med det? Du har War on Drugs. War on Drugs, okay. Ja. Okay, så der følte du, du havde noget indflydelse? Ja, 100%. Og altså, det tror jeg, hele min klasse har følt. Ja, okay. Hvad med dig? Nu er du, de siger det hele tiden, nu har du været meget længe. Så. Hvordan, kan du sige lidt om, hvor meget indflydelse har man? Altså, nu lavede jeg lidt sjov før med det der med, at man kunne stemme, om der var ting, man ikke ville have. Men hvad tænker du, hvis du skal sige noget om, hvor meget indflydelse man har? Jeg tror, jeg tænker, at der er det, man lærer om, og så er der måden, man lærer noget på. Okay. Og vi har de her sådan, altså vi evaluerer lærerne, så det fungerer helt lavpraktisk på sådan en måde, at læreren går ud af lokalet, og så snakker vi om læreren, uden læreren er der, og så siger vi sådan, altså så plejer vi at stille det op. Man må egentlig selv bestemme, hvordan man gør det, men vi stiller det ofte op på sådan en måde, hvor der sådan, hvad fungerer godt, og hvad fungerer ikke så godt, og hvordan kan man gøre det, der ikke fungerer så godt bedre. Og så er det meget rart på en eller anden måde at kunne få lov at sige, vi vil rigtig gerne have noget andet end tekst. Vi vil have podcast, vi vil have film, eller virtuel undervisning, vi vil ikke sidde derhjemme, vi vil ud, eller altså, vi vil på tur. Altså sådan, så kan man ligesom, altså hele midlet til at undervise på, kan man få lov til at være med til at bestemme. Også, hvis synes du er tarvelig, når du er på den her måde, eller du virker kan man, sur hver tirsdag morgen. Kan man sige det til en lærer? Nogle lærer. Det har ikke gjort. Det har ikke gjort. Det har vi gjort. Men ja, ja. Så sådan, på den måde, så er det i hvert fald en kanal, der er åben for, at hvis du gider, så kan du godt få lov til at have noget modbestemt. Så bliver jeg nødt til at spørge dig, Julie, som lærer. Nu lader jeg som om jeg ikke også selv prøver det her hver dag. Men hvordan er det, at de kommer og siger, du er tavlig tirsdag morgen, eller hvad de siger? Hvordan, altså er det ikke lidt hårdt at være lærer i sådan et miljø, hvor man faktisk også bliver bedømt på den måde? Altså jeg kan huske til at starte med i hvert fald, der synes jeg, der var jeg lidt skræmt over evalueringen der. Jeg havde virkelig nervøs, da jeg skulle komme ind i klassen igen og se, hvad der var skrevet på tavlen derom og sådan noget. Ikke? Men eleverne er jo enormt konstruktive, og det er på en sød og kærlig måde. Så nej, jeg synes ikke, det er skræmmende. Og jeg elsker vores kollektive måde at lave skole på, for jeg har simpelthen så mange gange oplevet, at jeg er kommet med en idé, og så har eleverne sagt til mig, hey Julie, hvorfor kan vi ikke også gøre sådan her, eller hvad nu, hvis vi også lige tog den her tekst med, og det bliver bare meget bedre med, at vi tænker kollektivt sammen, og hvordan at undervisningen bliver. Og jeg føler også, som du også lidt var inde på, Dines, at engagementet hos jer er jo også større, når I kan på en eller anden måde have noget medansvar, og føler, at det er relevant, og I selv har valgt emnet og sådan. Ikke? Så jo, det er krævende, men det er også, resultatet bliver så meget bedre, og det er meget sjovere at være underviser på den her måde. Jeg gror heller ikke fast i de gamle undervisningsforløb og sådan noget. Jeg skal hele tiden forny mig, og det er mega inspirerende. Ja, det lyder godt. Det lyder godt. Så går vi lidt i en anden retning nu, og det er Oscar, som spørger ind til noget, som mange måske forbinder med det frie gymnasium, at det er sådan et politisk gymnasium, og man helst skal være, når jeg er utrolig venstreorienteret for at gå her. Og der, du kan godt tænke mig at høre jer elever til at begynde med, altså opfatter I det frie gymnasium som et sted, hvor man skal have sådan en særlig politisk holdning for at passe ind? Skal jeg starte? Du kan prøve at starte, Dines. Altså, nu er jeg selv, nu er jeg selv 18, og jeg har hørt, altså, og da jeg skulle stemme her for ikke så lang tid siden, så har jeg hørt jeg meget, okay, og du skal stemme jo, og hvad har du tænkt dig at stemme, eller jeg tror ikke faktisk, det var der ikke særlig mange, der spurgte om, men altså sådan, men altså, hvad jeg tænkte og sådan noget, og jeg tænkte ikke så meget, altså det gjorde jeg ikke, jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle stemme, det er jeg ikke rigtig tænkt over. Så du var i hvert fald ikke blevet indoktrineret de første halve år her? Nej, nemlig, og nej. Altså sådan, så jeg tror ikke det, altså, jeg tror mange, altså, alle er meget large på sådan alle forskellige måder, også politisk, og så længe man altså kan finde ud af at
tale altså ordentligt om det og whatever, så tror jeg ikke der er nogen der vil altså se ned på dig. Så er der plads. Så er der plads. Ja, 100%. Ja. Hvad tænker du, Christine? Der er klart en kæmpe overdel, eller der er så mange venstreorienterede på skolen i forhold til højreorienterede liberale. Så det er klart, at der på en eller anden måde kommer til at være meningstilkendegivelser, der sådan er lettere, eller sådan, som man bare er enige om. Men jeg synes stadigvæk, at vi godt kan finde ud af at sådan diskutere ting med respekt, og også godt kunne rumme folk, der ikke er lige den samme kasse ramme, hvis man skal sige det på den måde. Men hvad med det der med at være aktiv? Altså, I behøver ikke sige, om I er med i nogle partier, men er I politisk aktive, jer elever? Altså, ikke specielt. Jeg har den der breaking-app på min telefon, men ud over det, så tror jeg... Så du er ikke med i et parti? Nej, overhovedet ikke. Og jeg læser ikke rigtig avis, og jeg ser ikke rigtig tv-avisen. Eller sådan, nej. Ikke specielt på den måde. Altså, der er plads til at være det, men det er ikke sådan, at det er det, vi snakker om altid i frikvartererne og sådan noget. Okay, sådan, det dominerer ikke på den måde. Nej, og det tænker du som engelsk samt for din klasse, 3. Ja. Er det ikke det? At... Ja, nej, ja, selvfølgelig inden for min sfære. Okay. Ja. Hvad med dig? Altså, du behøver ikke sige, om du er med i et bestemt parti, men er du sådan politisk aktiv i din fritid og sådan noget? Ikke sådan rigtigt, vil jeg sige. Ja. Altså, nej, altså der er selvfølgelig ting, jeg gør... Det er ting, du interesserer dig for. ...går op i. Og, ja, vi talte lidt om Elon Musk, før vi gik på. Ja. Altså, der er nogle altså, forskellige ting, men jeg tror heller ikke, der har været meget med corona nu, og det har også, jeg tror, det har blokeret mange syn, i hvert fald på politik, og det har i hvert fald altså, blokeret i hvert fald meget for mit syn her det sidste stykke tid, så jeg tror ikke, jeg har ikke været sådan særlig aktiv med det. Altså. Okay, så. Ja. Altså er det selvfølgelig også vigtigt at sige, at det er meget, meget forskelligt, hvor politik, altså sådan, der er jo folk, der går forrest i demoerne og råber, altså er mega seje og deltager altså både aktivt og så altså sindssygt sådan, engageret i alle mulige debatter, og så er der jo mennesker, der bare drikker sin kaffe og har det godt, ikke? Eller sådan, så det er meget forskelligt. Der er plads til forskellige grader af engagement, ja. Ja, det kommer også an på, altså hvilke sager det er jo. Altså sådan, så tror jeg altså, hvis det er altså... Hvis det handler om altså, mange grønne sager til klimasager, så tror jeg, at der er altså, i hvert fald flere, der er på her i forhold til nogle andre sager. Ikke? Altså, men så er det altså også altså meget, meget forskelligt. Så det er det. Ja. Okay. Så kommer vi til et spørgsmål omkring studieretning. Det er Tverre, der spørger om, ja, hvilken rolle spiller studieretningen i ens hverdag? Altså nogle af dem, der er nye derude, sidder sikkert og tænker, nå ja, der er noget med nogle studieretninger. Nu har vi sagt nogle gange, Christine, du er engelsk samfundsfag, engelsk A samfundsfag, og du har biotek A, mat A og fysik på B-niveau. Ikke? Ja. Ja. Kan I sige lidt om, hvor meget det ligesom præger? Du kan måske starte din, så meget præger det din hverdag, at du har valgt den studieretning? Du har ikke været her så længe, men altså sådan... Det præger noget. Altså, for eksempel, jeg har ikke idræt. Her tidligere så hørte jeg en klassekammerat, der sagde sådan, ah, okay, ej, jeg er så øm, og idræt er bare sådan, jeg glemmer nogle gange idræt af en ting. Altså, sådan, men det er fordi, du går i klasse med nogen, der har en anden studie? Ja, jeg går i en papegøjeklasse, så jeg går i nogen, der har, hvad hedder det nu, samfag mat A. Okay, og de har idræt? Ja, fordi vi er kun 8, der har biotek A og mat A. Okay. Eller 9, sorry, personer. Men altså... Altså, det, altså også i forhold til det, så altså, når vi her for eksempel, så har vi jo biotek-timer, hvor vi så kun er os 9. Og det, altså, det bliver meget mere intenst, og man, altså, jeg føler, at man lærer meget mere, og vi har et meget mere sådan, vi har den, altså, den gruppe, som også altså, altså, som er mere sådan, altså, ikke fordi vi er bedre venner, altså, der, altså, på den måde, men det er sådan... Den lille lærergruppe, så har vi den ting sammen på den måde, og okay, så har vi vores egen samflager, som vi så, fedt, intern jokes på den måde. Så det er også mega hyggeligt på den måde i forhold til, altså, biotek er meget sådan, folk måske tænker, okay, de er nogle nørder alle sammen. Men er I det, eller?
Jeg tror bare, vi er nørdet på en anden måde i forhold til andre. Og, ja. Altså, sådan, jeg tror, altså, mig personligt, så tror jeg overvejede meget at vælge, hvad hedder det nu. Altså noget med samfundsfag og noget med engelsk. Ja, hvorfor gjorde du så ikke det? Hvad var det, der gjorde udslaget? Jeg tror ikke, der er så mange, der sådan føler det på samme måde. Jeg vil gerne bare lære mere på de, altså sådan, fordi jeg følte ikke, at jeg var særlig stærk på matematik og, hvad hedder det nu? Så du kigge efter det, hvor du følte dig svagest? Ja. Det var sgu da meget sejt. Ja. Apropos det med nørder, nu gjorde jeg lidt grin med dig, Dines, før. Men hvad med, altså, er der nørder hos jer? Jeg ved slet ikke, hvad nørder, det var da et svært spørgsmål, men jeg glemte det. Vi spurgte tilbage. Og jeg spørger dig i stedet, hvordan har det præget din skolegang, at du har engelsk A og samfundsfag? Det gør jo noget, fordi at dem, man går i det klasse med, det er også dem, man ender med at blive lidt bedre venner med. Vi har altså et ret godt fællesskab på tværs af klasser. Alligevel, fordi skolen er så lille, men alligevel så bruger man så meget tid sammen. Og når det andre, der så har valgt samme linje som mig, så kommer det jo også til at præge, hvad man snakker om i frikvarterne nogle gange og sådan noget. Så man samler jo ligesom dem med den samme interesse i et fællesskab. Og det præger noget. Og så kan man også godt mærke det i timerne. Altså sådan, der er forskel for os i en samme engelsk team. Nej, på en samme engelsk linje. Hvordan vi agerer i en samfundsfagsteam, eller hvordan vi agerer i en fysikteam. Okay. Altså sådan der, på en eller anden måde, så er der sådan lidt mere engagement, tror jeg, fordi folk har valgt det. Så du siger, I er mindre engageret i fysik? Det siger du helt ærligt. Jamen, det siger jeg måske kamera, faktisk helt ærligt foran løbende kamera. Ja. Og sådan er det vel ikke hos jer, eller hvad? I har jo fysik på B-niveau. Jamen, det har de andre også i min klasse. Så det... Det har vi sådan... Nå, dem, der har mat sammen for os fysik. Okay. Ja. Så altså, jeg tror, der er energiniveauet sådan meget, meget ens. Det kommer nok det kommer an på, hvad man har i fysik. Fordi det er jo heller ikke fordi, at dem, der går på biotech, kan okay. Og så ved vi lige alt om det. Okay, og synes, at det her er interessant og alt muligt. Der er mange emner, som vi heller ikke altså, ved noget om, fordi vi overhovedet ikke kan gå så ind i, altså i naturfag på den måde før. Så. Ja, og nu står jeg her og kigger på spørgsmål, og der er faktisk en del spørgsmål, der går på HF herinde. Så jeg tænker faktisk, vi skal lave en udskiftning nu. Så jeg tror, at Dines, du skal bytte plads med Julia. Det vil jeg gøre. Nielsen. Så vi siger tusind tak. Det kan være, at du får comeback, Dines, men indtil videre. Hej. Så kommer Julia. Hej, Julia. På banen. Ja. Og der er så nogle tekniske ting, og så er der, jeg vil rigtig gerne gå på HF, spørger Silke. Kan man have psykologi der? Skal man både have psykologi og filosofi? Så det er to spørgsmål, ikke? Ja. Kan man få psykologi på HF hos os? Ja. Og hvis man så tager det, skal man så også have filosofi? Ja. Kan du svare på det? Det kan jeg godt, ja. Har du selv psykologi? Nej, det er min parallelklasse, der har psykologi. Men det er sådan, at hvis man vælger psykologi, så kommer man ligesom i samfundsfagsklassen. Okay. Og så kan man, hvis man er i samfundsfagsklassen, så kan man enten vælge psykologi eller filosofi. Okay. Så du skal vælge en af dem. Man kan ikke både have filo og psyko. Men du har ligesom samfundsfag på B lige meget ved, ikke? Hvor den klasse, jeg går i, der er mere kreativ orienteret, der har vi det kun på C-niveau. Fordi vi så har mediefag også. Så det er sådan lidt, hvad man vil prioritere. Okay, så svaret er, at man kan godt få psykologi på HF. Det kan du godt. Og det ved du jo rigtig meget om også, Julie, ikke? Jo, fordi jeg sidder med optag af HF'erne. Ja. Så. Og der er faktisk noget, som du måske også kan svare på. Der er helt konkret spørger Kitten, er det muligt at få plads i anden HF efter sommerferien? Ja, det er det. Hvis altså, at man har afsluttet en første HF. Okay. På en anden skole og har afsluttet de fag, som vi også afslutter i første år. Så man kan ikke bare springe det første år? Nej, det kan man ikke. Så man skal ligesom have afsluttet sin første år, for det betyder, at man skal have haft eksamen i kunstnerisk fag og i matematik og i NF, som Julie også snakker om. Ja, det er tværfaglige. Det er tværfaglige, ja. Så kan man godt få plads. Så kan man skrive til mig og så komme til samtale. Og nu, mens vi har det ekspertisen, jeg ved altså ikke, om du kan den her, Julie, men nu prøver vi. Det er Anna, der spørger, hvordan er reglerne, hvis man kommer fra udlandet fra Færøerne?
og har overvejet at tage et år på det frie som udveksling på STX. Ja. Kan du svare på den? Vi har også Sara derude, men jeg ved ikke om... Nej, der må jeg nok sige, det kan jeg ikke rigtig svare på. Det her, tror jeg ikke, jeg har prøvet. Det kommer vel an på, rigtig, om hvis man... altså, jeg går ud fra, at det er en, der har taget en første HF... Første G, ja. Selvfølgelig, ikke? Mm. Og det kommer så lidt an på, hvad for nogle fag... Ja. Altså, så man skal kigge på fagene, ikke? Altså, hvad for nogle fag har vedkommende og i den studieretning, som vedkommende går på, og se, om det matcher med nogle af vores studieretninger. Ja, og det er noget med, gymnasierne har nogle frihedsgrader til at lægge fagene på forskellige tidspunkter, og så kan man nogle gange være uheldig, at man har afsluttet et fag, som vi så først skal have. I 3. G. Ja, og derfor, og så mangler man til gengæld et andet fag, vi har afsluttet, og sådan noget. Ja. Så jeg vil tro, at svaret er, at man skal sådan individuelt ind og kigge på, på hvordan det ser ud. Okay, så man så tager kontakt hertil, så må vi finde ud af det. Det lyder da spændende med et besøg fra Færøen. Så er der et spørgsmål, og nu spørger jeg så jer, og det kan være, at I ikke ved det, men hvor mange elever går der egentlig i alt? Hvis man tager alle 4 afdelinger. Tak, går der måske 700 elever på det fag? Ja. Nej, er der plus lærer? Er det inklusive lærer, der er 700? Jamen, det var elever, der var spørgsmålet. jeg vil skyde på 700 med drage. Okay, så tager jeg 700. Straight up. Ja. Ja. Har du svaret? Altså, jeg har det faktisk ikke selv, men, jeg tror, I rammer meget godt. Ja. Altså, og det er jo mange, men det er fordelt på de der 4 afdelinger. Det føles ikke mange, synes jeg. Nej, og det er også fordi, vi har de der 2 bygninger, hvor vi er fordelt ud. Ikke? Nu nævnte du dragen. Hvad er det, det er? Dragen, det er den 9. og 10. Ja. Som primært er på Møllegade. Ja. Og så, så det er også en del af det frie gymnasium Dragen, ikke? Mm. Og de tæller med i de der 800. De kommer også på skolemødet og har en stemme der også. Ikke? Mm. Og så ud over Dragen og STX og det 2. HF, så har vi også HF Enkeltfag, som du også er vejleder på. Ja. Ja. Kan du huske, hvor mange er vi sådan cirka på enkeltfag for tiden? Bare sådan et slag på tasken. 100 stykker, 150 stykker. Ja, sådan noget, ja. Okay, så kommer der endnu et spørgsmål til HF her. Tobias spørger, er det helt umuligt at komme ind på HF, hvis man søger det som anden prioritet? Min første prioritet optager kun 20 elever, så der er stor risiko for, at jeg ikke kommer ind der. Må jeg sige noget til det? Ja. Fordi jeg søgte faktisk ind første prioritet på et gymnasium, der var virkelig svært at komme ind på, og så søgte jeg ind på HF som anden prioritet, og jeg kom ind. Så sådan, jeg tror godt, det kan så være. Du kom ind som anden på, så du er simpelthen eksempel på, at det kan godt være så gøre det, Tobias. Ja, men jeg vil sige, at nu søgte du så forrige år, Julia. Altså sidste år, der havde vi rigtig mange ansøgere til HF. Ja. Flere, end vi kunne bruge. Okay. Så det er ikke, man er ikke sikker? Man er ikke sikker. Nej. Det er et sats at tage anden på, sige. Så er der faktisk en til, som også er HF-relevant. Karoline spørger, hvordan fungerer den udvidede fagpakke? Og det har du ikke prøvet, fordi vi er slet på at gøre det endnu. Ja, er det, vi må være ærlige. Ja, vi må være ærlige. Det er rigtigt, det står på vores hjemmeside. Men kan du sige noget om, hvad er den udvidede fagpakke? Ja, altså den udvidede fagpakke er, hvor man, altså, man kan få det, der hedder en almindelig HF, som er det, som Julia er ved at tage. En 2-årig HF, som gør, at Julia... får adgang til korte og mellemlange uddannelser. Mm. Og hvis så Julie gerne vil på universitetet, så skal man have faktisk det, der hedder den udvidede pakke. Og den kan man lave enten ved, at man bagefter det 2 år, tager et halvt år, og overbygger sin HF med 2 fag, et A-niveau og et B-niveau, eller også kan man lave det sådan som på 2 år, hvor man så har det ekstra A-niveau og B-niveau inde på de der 2 år. Ja. Og det er det, der er den udvidede? Det er den udvidede fagpakke, ja. Og det har indtil videre, har vi i hvert fald ikke fundet det muligt at lave, fordi så vil vores elever skulle gå i skole til 17:30 hver dag. Hver dag, ja. Og det tænker vi ikke. Der er nogen, men vi spørger faktisk hver år. Ja. Vi spørger hver år, ikke? Jo. Men altså, vi må også sige det som det er. Vi er jo en mindre skole, når man bare tager afdelingerne for sig. Mm. Så vi har ikke sådan vildt mange elever, så vi bare kan, så er der 50 derovre, I tager bare den der. Altså så, og det er jo noget med, at der skal være nok elever til at oprette de her fag. Ikke? Men altså, vi spørger faktisk hver år,
Og det kan jo være, at der sker noget. Vi skal til at lave den her proces med de nuværende første UF'er her i næste uge. Og det kan være, at der faktisk er stemning for at gå i skole til 5:30 hver dag. Men at der skal være tilpas mange, til vi åbner den, ikke? Jo. Ja. Og så kan man jo altid tage den. Altså hvis nu, jeg har jo selv været mega i tvivl om, hvad jeg vil efter, ja. Om jeg vil på universitet eller ej. Ja. Og der tror jeg bare, det er vigtigt egentlig at sige, at du kan jo sagtens tage en HF, og stadig være i tvivl om, du vil på uni. Jeg synes, der er sådan en tanke om, at hvis man vælger HF, så er man hurtigt færdig. Og så, altså ikke på skolen, men sådan ude i samfundet. Ikke? Sådan en tanke om, så er du hurtigt færdig, og så kan du ikke tage på universitetet. Ja. Men det er også vigtigt ikke at overkomplicere det. Mm. Eller sådan, for det kan du sagtens, så skal man bare gå et halvt år mere. Mm. Og jeg har også overvejet, om jeg vil ind og læse samfundsstudie, eller om jeg vil noget musik, eller noget helt andet. Men sådan, det kan du bare tage på det tidspunkt. Mm. Og så kan du tilpas gøre det her, hvis og man har lyst til det. Det kan man jo også tage på det fri. Ja. Altså den der overbygning, ikke? Det er det, der er den supplerende overbygning. Ja, det er præcis. Ja. Supplerende overbygningsforløb. Forløb. Ja. Ja. Og det har vi jo i vores enkeltfaseafdeling. Ja. Ja, så når du er færdig til sommer, så kan du vælge, hvis du vil, at tage et halvt år mere, hvor du skal løfte et par fag. Og jeg kan jo også vente et år. Og du kan vente, det, og du kan gøre det her. Du kan også gøre det alle mulige andre steder. Ikke? Så det er jo meget fedt med HF. Ja, og det er bare vigtigt at vide, ikke, at muligheden er der, og så, det er ikke så kompliceret, som man måske tror. Nej, og man har faktisk stadigvæk gået et halvt år kortere tid i skole, end Christine ender med at have gjort det. Hvor er de færdige? Selvom man tager det her i vores. Jeg har godt tænkt mig at høre, nu har det været sådan HF-fokus og sådan noget, men nu står der en HF'er og en gymnasieelev her. Hvor meget har I med hinanden at gøre, altså på tværs af afdelingerne? Ja, her, altså... Vil du starte? Ja, hvis jeg kan. Ja. Det er sådan, altså, jeg har bare hørt mange fordomme andre steder, om at der har været hierarki på gymnasier, og at HF'erne er de sådan laveste. Og der blev jeg bare virkelig positivt overrasket her, fordi jeg føler mig virkelig som en sådan integreret del af det sociale. Nok også noget med vores demokrati at gøre, i forhold til, at vi ligesom føler, at alle har en stemme, og dermed lige værd, ikke? Men der har vi også vores udvalgskultur, som hjælper, og jeg er i hvert fald også med i nogle udvalg, hvor jeg har ret meget kontakt med STX. Mm. Så på den måde føler jeg, at vi er sådan rimelig godt blandet. Men det er jo meget med ens engagement. Og ligesom du også sagde før, ikke? Det med, at man er meget sammen med sin klasse. Mm. Så hvis man heller ikke aktivt vælger det, eller aktivt gør det, så er det jo klart, at man kan mærke det. Ja. Altså jeg tror også, der er mange, der starter på det fri og kender nogen fra HF. Eller nogen fra HF, der kender nogen fra det fri. For så på en eller anden måde er der altid nogle brobyggere. Mm. Altså så kender man nogen, der kender nogen, og så kommer man sammen til det her. Eller sådan, så på en eller anden måde, så er der en ret god kontakt, altså sådan en bygning over det, synes jeg. Ja. Ja, okay. Der er også noget lidt sejt, ikke? Ved at kende sådan nogle NG'er. Kan jo sidste år, det var lidt cool, sådan lige at... Og sådan. Så det er også meget fedt, altså jeg tror også, at vi er nysgerrige på den der kontakt. Eller sådan, det er fedt at kende folk, der ikke er fra ens klasse. For det er fedt at gå rundt på gangen. Og det er fedt at stå i køen til boller og kunne sige hej til folk. Mm. Og sådan det der fællesskab, vi faktisk har lyst til at være en del af. Og så, I har jo ikke, det kan jo godt være, at det sker på et tidspunkt. Men lige nu er der ikke undervisning på tværs. Det kunne der jo ellers måske godt gøres, men lige nu har vi ikke organiseret det sådan. Men til gengæld, så kan I jo møde hinanden i udvalgskulturen. Ja, og det er sådan noget, som man snakker rigtig meget om her på stedet. Jeg ved ikke, kan I knytte bare nogle få ord på? Du kan for eksempel, Christine, sige noget om, hvordan har du oplevet det med udvalgskulturen her på stedet? Jo, altså da jeg gik i 2.G, så sagde min ven Oscar, at vi skulle til et udvalgsmøde om overvågningskapitalisme. Okay, ja. eller sådan, ja. Og datastyring og forskellige ting. Og så sidder man der, 2 2.G'er, og der var bare nogle sindssygt nørdede 3.G'er, der var vildt gode til det. Ja. Så en ting, det var, at jeg også begyndte at spille lidt fodbold med min pausen, og det var sjovt og sådan noget. Men en anden ting, det var jo også, altså, at jeg blev ekstremt inspireret, at der faktisk var nogen, der havde fat i noget meget interessant. Jeg skal bare lige forstå, så det var noget, de gjorde i fritiden eller en pause. Det var ikke, lige det der var ikke en del af undervisningen. Nej. Ja. Altså... det blev faciliteret, eller det bliver sådan kommunikeret ud på skolemødet, okay. Hvor man så kan sige, at vi har lavet det her udvalg, kom I velkommen. Og der kunne sådan en som Julie eller en HF'er gå med, alle, ikke? Ja. Alle kan komme med. Ja. Og så har vi et sted, der hedder Landingsbanen, som er sådan en digital mødeplatform, hvor vi også har sådan nyhederne på det fri og sådan noget. Og der er der så en oversigt over alle udvalgsmøder i den kommende uge, og så kan man så sådan shoppe lidt. Eller sådan, der har jeg lyst til at tage til og sådan noget. Og så er det jo du er aldrig bindende. Man kan sagtens tage til det, og så lade være næste gang, fordi det var kedeligt. Eller sådan, på den måde er det meget fint. Og hvad med dig? Er det rigtig fanget af mig, at du er med i skakudvalget? Ja,
Jeg startede skakklubben med en veninde. Ja. Men det var også det, som det kan, og det, som du siger med skolemødet, det er, at man bliver vildt inspireret, og så bliver man også inspireret til, at man faktisk selv kan lave nogle ændringer. Ja. Jeg startede skakklubben, og så har jeg startet antisexikane udvalget, hvor vi lige nu arbejder på at lave en politik og søge om penge til det, og psykologhjælp og sådan noget. Ja. Så det er ligesom to lidt forskellige boldgader, men det, der egentlig bare er ret spændende, det er det der, at man kan skabe noget, og sammen med andre. Og det, vi netop kan, og det, vi gør i skakklubben lige nu, det er, at vi er ved at få en skakspiller ud i klubben. Okay. Og det koster nogle penge, men så går vi på skolemødet, og så søger vi om de her penge. Så søger I om penge, og så får I... Og så rækker folk hånden op, og hvis der er flertal for det, jamen så får vi de penge, og det er sådan en pulje. Så på den måde kan man jo ret lavpraktisk sige, at der er et demokrati, ikke? Men det smitter jo selvfølgelig af. Hvad, Julia, er du, eller har du været med i et udvalg også som lærer, eller er det noget, eleverne gør selv? Eller? Nej, jeg har også været med i nogle i dimissionsudvalget, og evalueringsudvalget, og udsmykningsudvalget på skolen og sådan, så jo. Men jeg vil sige, at det er ofte sådan, at mange af uddannede er elevbordet, at de sådan kommer med deres interesser. Ikke? Nu sagde du det med nørder før, og jeg synes egentlig, det er et meget, meget positivt udtryk. Ja, men det er også virkelig mange af vores elever her, ikke? At de interesserer sig for skak eller ultimate frisbee eller hvad det nu kan være. Og, så. Og man kan gå ind på vores hjemmeside, som jeg har gjort reklame for nogle gange, så kan man gå ind og finde en lille video, hvor der er, det er faktisk den seneste udvalgspræsentation, der var her i august måned. Og det var slet ikke alle udvalgene, der overhovedet er med, men der kan man se nogle af dem, og der er, vi har alt fra hekseudvalget til rollespilsudvalget, til klima, miljøudvalget, til dramaudvalget. Kolonihaveudvalget. Ja. Tyskudvalget. Tyskudvalget, ja. Hændevendeudvalget. Ja. Så der er simpelthen mulighed for, synes jeg, på alle mulige punkter at finde fællesskaber, ikke? Ja. Der er så mange fællesskaber. At starte fællesskaber, ja. Nå, altså vi er sådan set ved at skulle til at afrunde. Klokken er snart 8:30. Så nu skal jeg lige speede op her til sidst og se, om vi har fået det hele med. Der er en, der spørger her, kommer der andre besøgsdage end dem, der er annonceret nu? Ja, altså det er meget muligt, så hold øje med vores hjemmeside. Jeg tror nok, at der stadigvæk er nogle ledige pladser på den 7. februar, men... hold øje med hjemmesiden, så kommer det op der. Det skal vi lige finde ud af, om det er muligt. Så er der en, der har et meget interessant spørgsmål. Lotus, hvis man ikke har mulighed for at betale for sin skolegang på det frie gymnasium, fordi vi er en privatskole, det koster penge at gå her. Hvordan fungerer det så med at kunne arbejde henne på skole i fritiden? Ved du noget om det, Julie, eller er der nogen af jer, der har haft arbejde? Jeg har ikke haft arbejde. Altså, flere af mine venner har arbejdet, og jeg ved bare, at de gør rent på skolen, og så får nogle penge for det, som de så bruger på skolen, ikke? Men jeg ved ikke mere dybt. Og vi har også noget, der hedder støttekredsen, så det er noget med at henvende sig og sådan, og det er som regel muligt at få rengøringsarbejde. Nu jeg tror også, vores pedel er her et sted, og han nikker, ikke? Gør han ikke? Jo, han nikker, det skal vi nok finde ud af. Ja. Det er godt. Et sidste spørgsmål, før vi afslutter her, det er, hvor kommer eleverne fra? De kommer mange steder fra. Ja. Og det er noget af det fede, synes jeg faktisk ved, at netop er vi en privat skole, og det vil sige, at vores optag kan være geografisk, og de kan lidt længere afstand. Ikke? Så hvor kommer I fra? Når nogen kommer fra Nordsjælland, ikke? Og fra Vestegnen. Ja. Er det dig? Brøndby. Værsgo. Hvad med dig? Jeg kommer fra Roskilde. Så det kan man sige. Ja. Der er vi selvfølgelig også en del fra København, men jeg synes, det er meget bredt, vores optag geografisk. De kan sagtens komme 30-40 km fra skolen her. Jeg havde engang en fra Næstved, der tog ind hver dag. Den var lang, ikke? Tisvilde leje. Så vil man det. Ja. Man kan selvfølgelig beklage, at vi ikke har særlig mange elever af anden etnisk herkomst. Ja. Ja, det kan man. Ja. Det er ærgerligt. Ja. Så dem vil vi gerne have flere af. Ja, kom endelig. Meget gerne. Meget gerne. Nå, tiden er gået, og vi har måske ikke noget at svare på alle spørgsmål. Men gå ind på vores hjemmeside, der kan man skrive til os. Der er sådan en FAQ, ofte stillet spørgsmål, hvor der måske er svar, og hvis ikke, kan man skrive. Man kan kigge på nogle af de her film. Der er også de her ekstra spørgetimer den 18. januar på tirsdag og den 25. januar fra 7 til 8. Også ind på hjemmesiden, find et link. Og så er man jo velkommen til bare at kontakte skolen, til at skrive til os.
Og ja, så håber vi på at se alle dem, der har lyst til august. Ikke? Jo, til gang. Ja. Ja, så det var ordene herfra. Ja, og så, tak fordi, at tak, fordi I kiggede med. Ja. Ja. Det. Ja. Ja. Så nu vinker vi her. Ja. Det bedste ved at gå på Det Fri, vil jeg nok sige, er, at der er den her store diversitet blandt elever. Det bedste ved at være lærer på Det Fri Gymnasie er det, der sker inde i klasserne. Det med, at vi som lærer og elever møder hinanden i øjenhøjde. Jeg synes, undervisningen på Det Fri Gymnasie fungerer sådan, at man har, at læreren og eleven er lige så vigtige i klasselokalet. Jeg får mest ud af undervisningen, når vi har tværfaglige projekter og kombinerer fagene og ser, at verden er meget større, når man ser det fra flere perspektiver. Nysgerrighed er en af de sådan, centrale grunde til, at jeg valgte Det Fri. Også fordi jeg synes, at der er plads til, at man er kritisk over for den måde, vi har skole på. Der er rum til at sige ting, der er forkerte. Så kan man ligesom bare prøve igen. Jeg synes, det er rigtig rart, at der ikke er karakterer i hverdagen. Det giver bare et frirum på en anden måde. Jeg oplever det faglige niveau på Det Fri Gymnasium som ret højt. Jeg oplever nogle meget engagerede og interesserede elever, som kommer ind på skolen, fordi de gerne vil gøre en forskel ude i verden. Demokratiet spiller en kæmpe rolle på Det Fri Gymnasie, fordi at vi alle sammen skal have bestemmelsesret, og så har vi det vigtigste for skolen, og det er skolemødet, hvor at vi får en indsigt i samfundets demokrati, og hvor vi har vores eget demokrati. Det bedste ved at gå på Det Fri Gymnasium, det er nok det sociale. Altså sådan, der føler jeg, at der er mange ting, altså de små fællesskaber, som du har rundt omkring. Vi har vores udvalg efter skole, som giver sådan stor plads til at være nysgerrig, og der er det jo eleverne selv, der finder ud af, hvad man egentlig gerne vil. Sådan. Så møder du bare op, og så selvom at alle andre måske er anden og tredje gear, så føler man stadig enormt velkommen. Det bedste ved at være lærer på Det Fri Gymnasium er i virkeligheden mange ting, men jeg kan huske, da jeg startede, det jeg lagde mærke til i hvert fald, var, at der ikke er noget lærerværelse. Det er i virkeligheden ret opløftende, fandt jeg ud af ret hurtigt, for det kræver, at man jo så pludselig skal være sammen med eleverne. Og det er en stor fordel, for det betyder faktisk, at det, som måske er Det Fri Gymnasiums vigtigste ting, nemlig samtalen, den fungerer over det hele på skolen.